Godmorgen. Godmorgen. Og endnu en gang velkommen til programmet her, som er Vækkelsesprædikanten og hans disciple. Og vi har fået besøg af nogle mennesker, der er lige så langt ude, som vi er. Så vil jeg godt sige mere. Til vi glad, Per og Alex, og de står bare og griner begge to. Ja, det gør vi. Og Per, han har kommet med de vanvittigste røverhistorier, mens vi har siddet og fået et rundstykke herude. Altså, det er ikke småting, de mennesker, de oplever. Jeg kan forstå på det hele, at min kære kollega Søren, han har været ved at invitere dig ud i vores racerbil, Per. Det ved jeg altså ikke helt, om jeg er helt tryg ved. Nå. Jeg synes jeg godt, jeg kan mindst, du kører ikke ordentligt. hvad hensyn du til? Har du ikke været prøvet eller på et tidspunkt? Hoha. det var bare ikke en hvilken som helst eller. Hvad var der med den eller? Hoha. Jamen, det var en gribe nok. Ja. Og han havde jo lavet en eller med en motorcykelsmotor og sådan noget ting og sager. Og jamen, jeg skulle lave noget om den jo. Det skulle du jo. Det er pille der. Jeg håber, han hører, hvad jeg siger nu, så kan jeg jo lige høre efter. Jamen, det var jo, at jeg skulle jo ned og høre med den eller han havde lavet. Lave om til en dødsmaskine. Og så spurgte jeg ham af, om jeg kunne få lov til at prøve den. Og så sagde jeg, Kenny, jamen det kunne jeg godt få lov til. Og heldigvis så tror jeg, hvor herre han var, han holdt hånden over mig. Fordi der skete ikke noget med mig. Og jeg fik jo kun en bule, ikke også, og sådan lige lidt skræmpe heroppe. Men ellers så gik det sagde godt. Hvor stærkt gik det, da du væltede? Jamen, jeg smadrede jo ældre den. Totalt. Gjorde du det? Ja. Det kendte ikke sur på dig. Nej, han grinede, men det kostede jo 20.000 for TV-glade. Du godt kendte det. Så det var noget værd nu. Hvad sagde chefen til det? Han var ikke så glad for det, men altså... Men det var meget sjovt nok, at I valgte at prøve. Var det Poul Henning, der skældte, eller hvad? Nej, Poul Henning, han var ikke her engang i starten der. Alex, har du været ude og smadre ting fra TV Glad? Nej, jeg har slet ikke endnu. Som Pia han siger, det var en værre historie. Ja, tak. Og du har set klippet også, hvor han vælter i den? Nej, ikke helt. Dog ikke. Nej. Men du har hørt om det? Ja. Alex, er du ude på sexmesser, ligesom ham der Per, han også er? Nej, det var mig. Jeg skulle med, men... Men han sagde, at du skulle blive hjemme, eller hvad? Ja... Nej. Du turde bare ikke. Det turde jeg ikke. Hvad var du nervøs for, at du kom til at se? Ja. Det... Jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige, men altså, jeg... Jeg tror det ikke sådan lige rigtig, okay. Så det var Per, der fik den opgave? Ja, det. Per, så du noget dejligt der så? Har du været afsted mere end en gang til messen? Nej, det var kun en gang. Det var kun... Der kommer du aldrig mere, eller hvad? Det vil jeg ikke udelukke. Hvad er det fascinerende med at rette til seks messer? Jamen, vi skulle jo lave en lille udsættelse herfra. Var det Jesper, eller hvad? Det var Jesper, ja. Ja, ja. Og det sjoveste det var, at hvis vi skal have en helt fra starten af. Lad os bare få det. Vi sad jo til morgenmøde, og så var nogen, der sagde, at vi skulle have sex med messen, og der var ikke nogen, der sagde noget. Og så kiggede de alle sammen på mig. Hvorfor gør de det, Per? Ja, det ved jeg jo selvfølgelig ikke, men så sagde jeg, at jeg kunne godt tage den jo. Og så vores huschef og så mange i toen. Og så lige pludselig, så skulle vi jo lave nogle interview med nogle piger op fra scenen af. Ah. Og de var jo også nogle dejlige piger, men de kom jo, min kameramand havde sagt, nu skal vi lige holde op med at se, for nu skal vi jo se noget Christel Fy. Og det sagde jeg så, jamen det kunne vi jo godt. Og så lige pludselig der, så kom de jo ned jo. Og så spurgte jeg mig, om jeg ikke kunne lave en lille interview med dem. Så sagde I, jo, må vi ikke lige få noget tøj på først? Så sagde jeg, jo, må I da gerne. Så det var det jo. Det var det. Ja. Så du interviewede dem med tøj på? Med tøj på.
men de var mere højere, end jeg havde regnet med. Så jeg så imellem dem med mikrofonen, og så så jeg jo interviewet dem. Men der var mange, der sagde, at der var mange, der havde set den udsendelse. Okay. Og der sagde nemlig, du interviewede dem, men det var deres bryster, der svarte. Så du, det var sådan lige brysthøjde, ikke? Ja, det var det. Det var, og så blev jeg jo rød i hovedet. Det er der en, der har skrevet ind faktisk. Hun hedder Alice. Hun har skrevet, om vi ikke lige vil spørge dig, om du vil synge en sang. Yeah. Fordi at du plejer åbenbart at synge for alle de kønne piger i bybusserne i Esbjerg. Er det rigtigt? Plejer du at gå og gøre det? Har du hørt dem synge, Alex? Nej, det har jeg ikke sådan set. Det vil jeg meget gerne høre til jer. Ja. Nå, det vil du altså ikke. Ja, det kunne I jo nok få jo. Så plejer du at gå og synge for dem, hvis det er? Nu er jeg vild med danstop, så det bliver nok en rigtig kærlighedssang. Det er faktisk en sang, som Kjeld Haik, han er jo lavet til Hilda. Hvad hedder den? Som hedder, vi skal gå hånd i hånd. Kan du ikke synge bare første vers af den for os så? Må du huske endnu, da vi mødtes, lille du. Må du huske det blik, og det varme smil du fik. For jeg følte med et, det er dig jeg vil have. Vi skal gå hånd i hånd, du og jeg. Det giver en stor hånd. Sådan der. Skide godt gået, Per. Fantastisk. Hvad siger pigerne i bybussen til det, når du lige giver dem sådan en? Ja, de nyder det. Nogle gange så spørger de også, om jeg kan synge Elvis. Næp, for jeg ved ikke, hvad jeg selv synger, når jeg synger engelsk. Nå, ej, så bedre bare at holde sig til det danske. Ja. Og nu er det begrænset, hvor mange sange Elvis har lavet på dansk. Jo. Ja. Jeg kender ikke rigtig nogen. Hvem er din favoritkunstner så, Per, når du sådan... er danstop-fan der. Hvem er den bedste af den? Ja, det er jo Candice. Ja, det er det vel. Ja, det er det vel, ja. Med en god fyr, ham der, Johnny Hansen der. Ja. Ja, har du interviewet ham også? Ja. Mange gange. Mange gange, ja. Hvad med farmand Bjørn der? Bjørn? Ja, har du også interviewet ham? Ja, ja. En gang tror jeg faktisk, jeg har. Ja. Jeg kan se, at Per han er så stor fan, så han har Candice briller på. Hvad? Candice solbriller. Ja, ja, ja. Yes. Nej, sandt. Hvad med dig, Alex? Har du også nogle... er det også dansktop musik, du... Nej, det... Det er ikke lige dig. Nej, det er ikke lige mig. Det er min pop og rock og... Sådan der. Yes. Ja. Sat mig, han er i gang med det, ikke? Jeg har et en sang. Ja. Vi spiller meget. Og hvad er det? Det er den der... Har det noget med noget ølfis over hornmusik at gøre? Nej. Nej, det er... Nej, det er du ser, det er... Det er jorden, det er nierne. Sådan noget der. Yes. Så skal vi da høre noget jorden, skal vi? Ja. Det synes jeg da også. Må jeg vælge? Ja, det må du. Hvad skal være for en? Nej, LOC. LOC, ja. Kun en pige. Yes. Det er også et fedt nummer. Jeg synes jeg også, ja. Lige mens du finder den, Fritz, så har jeg lige spørgsmål til jer. Nu når I går og arbejder op ad hinanden hver dag, bliver I aldrig uvenner? Nej, det kan man ikke. Jeg kan aldrig blive uvenner med Per. Det er simpelthen en rent og nøgle, der kommer på TV glad hver morgen. Mm-hmm. Ja, for jeg vil sige, at jeg er altid glad om morgenen. Og... Man skal vel også være glad for at arbejde på TV glad? Ja, ellers hedder det vel TV sur. Ja, nu siger I jo TV2. Det var jo sådan, at vores chef, han kom jo en dag sur på arbejde. Så sagde han, at man skal ikke være sur, når man er på TV-klæder. Så kom han ned til os igen og sagde, hvorfor? Han må ikke engang være sur én gang. Siden har han ikke været sur. Så I møder altid glad, og hvad tid møder I ind om dagen? Jeg møder ind kl. 8 om morgenen, og det gør vi ved fitness. Ja, er det der, I har jeres tilholdssted, eller hvad? Ja, om morgenen. Om morgenen? Ja. Okay. Og fordi man skal jo holde sig i gang, og... Så du er nede for simpelthen at dyrke lidt sport der, eller hvad? Eller motion? Ja, nu kigger jeg på min lille søde mave der. Det er min lille søde airbags. Om du har selv betalt for den, jo. Ja, ja.